God eftermiddag derude. Velkommen her i dag til vores webinar, Soplante-webinar, hvor vi i dag vil lancere og informere omkring Soplantes nye G2E-batteri, plus hvorledes det batteri kan bringes i anvendelse sammen med vores T2 og T3 hybrid inverter-løsninger. I dag der har vi deltagere med fra både Danmark, Norge og Sverige. Vi siger velkommen til jer alle sammen. Webinaret i dag det vil blive afholdt på dansk, så jeg håber, at vores nordiske venner kan forstå det, der vil vi siger. Ellers så er de velkommen til at række ud til os igen, og hvor vi kan lave nogle dedikeret webinarer til dem også. Vi trækker lige 30 sekunder mere, og for lige at få de sidste med, og så går vi ellers i gang. I dag vil jeg byde velkommen, og så vil min kollega Thomas Dam tage over. Ja, godt, jamen vi starter. Mit navn det er Claus Menne, og jeg er Regional Director her hos Soplante i Danmark. Jeg er ansvarlig for alt salg i hele Norden, UK og England. Vi har sat en lille slide med her, som lige viser, hvem vi sidder i Danmark i den danske organisation. Vi sidder jo fysisk placeret oppe i Aalborg, og hvor vi sidder og hjælper vores distributører og vores installatører og vores slutbrugere. Vi har i dag, vi har vi Thomas Dam, han er min tekniske chef, og det er ham, der skal tage jer igennem teknisk introduktion til vores G2E-batteri. Så har vi i Aalborg også Christian Legaard Jensen. Han er ansvarlig for vores after sales, og det sidder han og supporterer installatørerne sammen med tre kollegaer, tredjeparts kollegaer, som sidder og yder support til installatør og til slutbrugere. Så har vi Asbjørn Ringjern Larsen, han er salgschef, og så har vi Mia Isbak, som er vores marketingsmanager i Danmark. Ja. Godt. Nu skal vi i gang lidt med agendaen for i dag. Første punkt er en lille kort lancering af vores nye G2E-batteri, og hvorfor man skal overveje det næste gang, man skal lave en Soplante-installation. Så derefter så vil Thomas tage over, og så vil han gå i gang med at fortælle lidt om de øvrige punkter på agendaen her. Dernede er lidt generel information, Soplante Unique Selling Points, teknisk gennemgang, og lidt omkring vores tilhørende services, såsom Grid Plus og IntelliCharge. Det tror jeg måske også lige, han nævner ganske kort. Ja. Godt. Vi kommer i dag til at lancere vores nye G2E-batteri. Og bevæggrundene for, at vi lancerer det her batteri, skal ses i et kraftigt stigende efterspørgsel på det danske marked til batteriløsninger. Vi har jo i dag vores G2 og G2E-batteri, men markedet har efterspurgt en mere kosteffektiv batteri. Og så har vi derfor fået udviklet et nyt batteri, som Thomas kommer ind på rent teknisk, hvordan det er sat sammen. Det vi har imødegået med det her batteri, det er, at vi har fået et meget prisbilligt batteri. Det er cirka 30% billigere per kilowatt-time end det batteri, som I kender fra Soplante i dag. Batteriet har vi udviklet på de præmisser, der hedder, at det skal være fuldt integrerbar med Grid Plus, IntelliCharge og Soplante AI Mode. Vi forventer at kunne levere batterier ud til vores distributører på det danske marked her i begyndelsen af april måned, og jeg har fået at vide, at distributørerne er klar til at levere ud til jer installatører omkring uge 18. Så
Det var ganske kort omkring batteriet. Jeg håber, I får noget ud af dagens introduktion her. Det vil være sådan, at man kan stille spørgsmål til os, primært til Thomas sikkert, via Q&A-funktionen øverst oppe i baren deroppe, og så tager vi alle spørgsmålene til sidst. Vi håber, vi kan gøre det her inden for en 3 kvarter til en time. Jeg ønsker alle sammen en rigtig god fornøjelse med det her, og vi glæder os til at fortælle lidt mere om G2-batteriet og alle den fine funktionaliteter. Jeg sender stafetten videre over til Thomas. Værsgo, Thomas. Mange tak for det, Claus. Jamen, jeg vil prøve at fortsætte lidt mere og gå lidt mere i dybden på teknikken bag vores nye G2E-batteri her. Hvis vi hopper over og kigger på det sådan selve opbygningen først, jamen så har vi vores moduler, og de er opbygget i den måde, vi kalder dem mastermoduler og slavemoduler. Selve mastermodulet, den er et batterimodul, men inklusiv den velkendte sikring, som sidder på siden af inverteren, eller på batteriet. Og så har vi selvfølgelig integreret BMS i den. Så det skal man lige være opmærksom på, at den her G2E-løsning her, den er uden et ekstra BMS, så at sige, man lige skal købe med. Så har man så mulighed for at sætte slave-batterimoduler under, og det er op til 3 stykker, man kan sætte der, så man i maksimalt får et batteri, der hedder 20,48 kWh. Når man monterer det, så skal man lige huske, at hernede i bunden, på det nederste modul, der er der lige sådan en bundbeskyttelse, man skal sætte på, som også har en slutmodstand i sig. Og det er simpelthen, fordi der er jo stik, som gør, at det er nemt at montere, når man sætter dem oven på hinanden, men der skal man lige have en afslutning på dernede. Og så har vi selvfølgelig også fået nogle justerbare fødder på, således at den kan nivelleres i de steder, hvor der måtte være lidt skråt gulv. Ja. På selve siden, der har vi de velkendte stik, som vi plejer at bruge. Vi har på vores plus og minus ind- og udgang her, der har vi brugt MC4 Evo 2, som I er vant til at bruge på G2 og G2 Pro batteriet. Så har vi vores kommunikationsporte her, og der er det selvfølgelig kun nødvendigt at bruge en, hvis man laver et tårn. Og ellers så er det sådan, at hvis man så laver flere af de her tårne her i parallelt, jamen så skal man lige have et netværkskabel mellem alle tårnene. Vi har flyttet SOC-niveauet her, indikatoren her om på siden, så den sidder her om i stedet for i fronten. Og det her, det er jo alt sammen nogle ting, som har gjort, at vi kan ligesom optimere lidt på prisen og gøre, at det bliver billigere ud mod jer. Og I kan så gøre det billigere ud mod slutkunden til slut. Og så har vi jo så startknappen på siden her også. Når man lige kigger her, så får man måske også de første indikationer på, at det her det er ikke et IP65-batteri som vores tidligere batterier, altså G2 og G2 Pro. Men det her nye et her, det er altså simpelthen et IP20. Og det skal man lige være opmærksom på. Men hvis vi lige prøver at løbe lidt specifikationer igennem her, det er jo selvfølgelig et højspændingsbatteri, fuldstændig som I kender det fra vores G2 og G2 Pro. Det er modulopbygget, også igen, men her har vi så fordoblet kilowattimerne i modulet, så det vil sige, de tidligere modeller, der var det jo så 2,56, men 5,12 nu. Og det betyder så, at mindstekravet for batteritårn hedder så 5,12 kWh nu, men stadigvæk maksimalt 20,48 muligt. Der er 6.000 cykluser i sådan et batteri her, og der siger vi, at der er 70% kapacitet tilbage efter de 6.000 cykluser her. Det er et 1C-batteri, og til dem, der måske ikke lige helt kender begrebet C-værdi, så er det op- og afladningshastigheden på selve batteriet. Så hvis man skal give et eksempel, så hedder det, at hvis du har et 1C-batteri, jamen så kan du lade batteriet op på en time. Hvis du havde et halvt C-batteri, jamen så var det 2 timer, det tog for at lade det op.
I den brugbare energi, altså depth of discharge, der har vi 90%, man kan bruge af den, så de sidste 10% de er låst, sådan at vi ikke kommer for langt ned på cellerne. På igen, som jeg lige nævnte lige før, IP20, det betyder jo så, at det er indendørs installation nu. Og det er jo også en af de ting, der har gjort, at vi kan reducere prisen på batteriet her. Så de kunder, hvor I kan installere det her batteri indendørs, der vil det jo være meget attraktivt til dem. Der kan de jo få nogle flere kilowatt-timer for den pris, vi har været vant til på G2 og G2 Pro, hvor man også kunne installere dem udendørs. Vi har bibeholdt selvfølgelig vores brandsikkerhed, det går vi op i, så den er også stadigvæk med i vores moduler her. Det er en aerosol, som aktiveres, hvis nu batteriet det får en for høj temperatur. I forhold til parallelkobling og maksimal størrelse, så kan vi gå op på de her 81,92 kWh, og det vil sige 4 tårne ved siden af hinanden, og der har vi så sådan en combinerbox, man kan bruge til at koble det her sammen med. En sidste ting, man lige skal være opmærksom på, det er, at selve vægten på batteriet er jo så lige pludselig også blevet dobbelt så tungt. Så nu hedder det nok en tomandsopgave, for man lige passer lidt på ryggen, når man skal løfte dem her. Så det skal I lige være opmærksom på os. Hvis vi så kigger lidt på sammenligning af vores batterier her, har jeg taget lidt med her for at vise, jamen, hvad er det egentlig lidt forskellen er på. Hvorfor skal jeg bruge den ene frem for den anden? Hvis vi kigger lidt for det første på den første heroppe, kilowatt-timerne, der er det fuldstændig det samme. Vi kan køre mellem 5 og 20 kWh på et tårn. Nu har jeg fjernet decimalerne her. Men der hvor den første ting, vi lige oplever her, det er jo så op- og afladningshastigheden, altså C-værdien på de forskellige batterier. Vi har beholdt 1C sammen, ligesom vi har på G2 Pro, og hvis man har de ældre G2-batterierne, jamen så har man lidt langsommere op- og afladningshastighed. Så den her C-værdi, den snakker rigtig godt ind i at bruge det til natbalancering. Så det er her, vi er lidt stærke, kan man sige. På ligesom funktionssiden, så kan vi bruge både vores egen intelligent styring, altså den vi også kalder for AI Mode. Så kan vi bruge Grid Plus, og vi kan også bruge IntelliCharge, og det kan vi simpelthen på alle vores produkter. I vores batterier, som sagt, vi går op i brandsikkerheden, så der er indbygget brandsikkerhed i dem alle sammen. Og alle vores batterier, de skal selvfølgelig installeres frostfrit. Der er ikke varmelegeme i nogen af vores batteriserier. Og så er der lige kommet den sidste hernede, hvor vi siger, jamen den skal så installeres indendørs, og det afspejler sig jo i IP-klassen her. Så der ved de fleste elektrikere nok godt lidt omkring den her IP-klasse her, og IP20, jamen det betyder, at den overhovedet ikke er vandtæt. Så vi skal indendørs her. På modulstørrelserne, jamen der er vi jo så fordoblet, som jeg nævnte før. Og så på cyklussiden, jamen vi er gået lidt ned i cyklusserne. Og der kan man jo snakke om, hvad man vil og hvad man ikke vil. Men i hvert fald, det har gjort, at den kunne gøres lidt mere prisvenlig her. Og så er der lige et sidste slag her, når vi begynder at snakke lidt teknik, så vil jeg gerne gøre opmærksom på, at den her C-værdi her, som vi har snakket om her, den skal I lige huske, at den bliver altså påvirket af selve omgivelsestemperaturen. Så hvis vi begynder at komme ned på 5 grader for eksempel, eller helt ned mod 0 grader, så begynder vi altså at være påvirket af den her C-værdi her. Godt nok skriver vi jo selvfølgelig, at det kan installeres frostfrit, og det kan det også. Men det er bare vigtigt at gøre opmærksom på ud mod slutkunden, at deres hastigheder på, hvordan deres batteri det bliver enten opladt eller afladt, den bliver altså påvirket af det her. Vi oplever slutkunder, som ringer ind til os og stiller spørgsmålstegn om, hvorfor er det egentlig mine solceller, de producerer 10 kW, men der bliver måske kun smidt 2 kW på mine batterier. Og der kan vi jo så ofte konstatere, at det er fordi, at batteriet det står rigtig koldt, og så kan det ikke håndtere højere opladning i den temperatur. Så det er vigtigt lige at gøre opmærksom på. I forhold til når man skal lave de her paralleltårne her, så har vi faktisk også fået udviklet en ny og forbedret combinerbox.
Dem, som måske har monteret sådan en her før, har været vant til, at der skulle man simpelthen åbne det her låg, og så skulle man selv til at afisolere ledninger og skrue fast i klemmer og så videre inde i den her kasse her. Det har vi optimeret på, så nu hedder det faktisk bare med stik på i stedet for. Så nu kan man simpelthen bare tage sin batteritårn, sætte på, montere, og så et plus minus op til selve inverteren. Super dejligt, super nemt. Så det skulle gerne optimere lidt på jeres tid, I bruger derude på at installere dem her. Og det kan bruges til alle vores trefase hybridinverter, og det kan bruges til alle vores 3 batteriserier. Det, der skal gøres opmærksom på her, det er, at man kan ikke blande batteriserierne. Så det er ikke sådan, at man på den ene indgang hernede, så sætter man lige G2 på, og så på den anden sætter man G2 Pro, og så på den tredje sætter man G2E på. Det duer ikke. Det skal man lade være med. Og dem, som kender til spændingerne her i parallelforbindelser, så skal vi helt tilbage til det første hovedforløb, til elektrikerne, der sidder og lytter lidt med. Der har vi parallelforbindelserne, så det vil sige, at alle tårnene skal jo selvfølgelig være den samme spænding her, ellers så går det galt. Og det vil sige, når vi snakker samme spænding, jamen, så siger vi samme antal moduler i tårnet også. Ja. Og selve kassen her, den er også IP65, så den er også mulig at bruge udenfor sammen med vores andre G2 Pro IP65-serie her. Hvis vi kommer til sådan lidt generel info om vores produkter, så har vi jo selvfølgelig nogle type A-krav til vores ASD i vores inverterserie, og der holder vi os til type A på alle vores modeller, og der har vi lidt forskellige milliampere-krav til de forskellige størrelser, vi har. I forhold til batteri, indgangen og udgangen, jamen der bruger vi altid MC4 Evo2-stikkene. Og på solcellesiden, der bruger vi SunClicks. De kan også være kaldt Phoenix connector. Det er simpelthen et opdeling, vi har valgt at gøre, så man ikke kan blande det og komme til at sætte noget forkert på. Der er altid en AI dongle, kalder vi den med, som det kan bruges til at forbinde til både LAN og Wi-Fi. Og til vores hybrid-serie, jamen der har vi altid 3-fase smart meter med. Og lidt endnu, der vil det være det her Isron Smart Meter, som medfølger i kassen. De nyere modeller, som nogle af vores distributører allerede er begyndt at have, jamen der er det et Shint Smart Meter, der ligger i kassen i stedet for. Og ellers på vores TH-serie, jamen der er det jo så et Shint Smart Meter med dertil hørende CT-klemmer også. Det vi skal kigge lidt på her, det er jo noget af det, vi synes selv, vi er gode til, og noget af det, I kan formidle ud til jeres slutkunder om, hvorfor det er, at de skal vælge SolPlanet. Og det er jo blandt andet, at vi har vores tekniske support til både jer, men også slutkunderne, hvis de har problemer eller spørgsmål omkring appen eller noget i den stil. Så har vi jo åbent fra 8 til 16 hver dag. I hverdag, skulle jeg lige se at bemærke her. Og vi har også en mailbox, man kan skrive til her, og der kan man måske også godt risikere at få en mail uden for arbejdstid på den. På vejledningssiden, jamen der laver vi jo også vejledninger til jer, når I står ude og skal montere det, men så har vi også lavet ind til slutkunden. Der har vi for eksempel forklaret dem lidt i lægmandssprog, hvad de forskellige ting det betyder, hvordan de bruger appen osv. Og så har vi også en gang imellem en slutkunde, som ringer ind til os og siger, jeg har lige fået nyt internet. Hvordan får jeg skiftet det over på min nye router? Og der har vi jo selvfølgelig også lige lavet en vejledning til, hvordan de kan gøre det, og ellers så hjælper vi dem over telefon. Så det er i hvert fald noget af det, vi synes, I skal slå slag på, hvis det er, I snakker med slutkunderne derude. Vi har selvfølgelig dansk version af App & Cloud. Så har vi 10 års standardgaranti på vores inverter og batteri. På invertersiden kan man købe 5 og 10 år yderligere, hvis det er et ønske, man har. Og det er noget, man kan gøre på vores hjemmeside. Til vores intelligenser, der kan vi godt lide, at det er slutkunden, der har mulighed for at vælge, hvad de har lyst til. Så derfor har vi både udviklet et produkt selv til intelligent styring. Det er en beta-udgave, som kunderne lige nu får gratis i 10 år, hvis de hjælper med at beta-teste den. Så det vil sige, hvis man tilmelder sit anlæg
til det her inden den 30. juni, jamen så får man det her gratis i 10 år. Og så har vi jo så partneret op med både Sunmate og IntelliCharge. Sunmate-løsningen har vi valgt at kalde for Grid Plus. Og det er jo fordi, at man får lidt ekstra ud af det hele. Vi får jo netbalancering ved hjælp af Sunmate-partnerskabet, og så får man også intelligens oven i sit anlæg her. Men jeg kommer til at gennemgå Grid Plus-løsningen lidt senere i min præsentation. IntelliCharge er jo vores, jeg skulle lige til at kalde det for vores ældste partnerskab. IntelliCharge blev jo startet op sammen med os tilbage i 2023 og har været virkelig godt kørende, og det er det selvfølgelig stadigvæk. Og vores kunder og deres kunder er selvfølgelig super glade for løsningen, og vi er stadigvæk rigtig glade for vores samarbejde. Så vi lader det være op til slutkunden og vælge, hvilken løsning de har lyst til at være med på her. Så kommer vi lidt til noget af teknikken. Jeg vil prøve at gennemgå nogle af de her løsninger, som jeg kalder lidt de oversete funktioner. Og det er jo fordi, jeg ser, vi har jo en del avancerede funktioner, men det er ikke så mange gange, jeg hører nogen bruge dem. Så her vil jeg prøve lige at gennemgå nogle af de her funktioner her. Hvis vi først og fremmest lige tager et oversigt af vores streg DG til 2-3 hybrid her, så sker der rigtig mange ting på den side her. Men hvis vi lige prøver at løbe dem igennem, så har vi selvfølgelig batteriindgangen herover. Vi har PV-indgangene, og vi har dongle-indgangen. Under komskjoldet her, der har vi lidt forskellige ting, men nu tager vi lige de næste par stik først. Og vi har AC-indgangen her, og vi har dieselgenerator-indgangen, og vi har backup-udgangen her. Når vi kigger på selve printpladen herinde, så vil nogle af dem, der har monteret flere af vores anlæg, nok opleve, at printpladen er blevet udskiftet. Så på vores streg DG-model og vores nyere til 2-3, der har vi indsat et par RS485 klemmer her, i stedet for RJ45-stikket, og rokeret lidt rundt på de her ting her. Men selve indgangene her, de kan bruges til lidt forskellige ting. Hvis man installerer for eksempel flere af vores til 2-3 hybrider, jamen så kan man godt parallelt forbinde dem, hvor man både parallelt forbinder selve op- og afladningsdelen, kan man kalde det, fordi så er det egentlig hele systemet, som opererer, og den ene inverter kan godt hjælpe med at oplade på det andet batteri osv. Men man har faktisk også mulighed for at lave en backup parallel forbindelse. Så hvis man forbinder dem alle sammen med almindelig netværkskabel mellem parallelportene, som I ser heroppe, så er det muligt at lave en kombineret backup-udgang, så man kan tage alle backup-udgangene og tilslutte en eltavle, og så kan du i princippet få helt op mod 48 kW backup-løsning her. På BMS-siden herovre, jamen det giver sig selv, det er til batteriet. Så i vores port heroppe, port 3, monitorporten her, der har vi mulighed for lidt forskellige ting. Der kan vi blandt andet bruge vores ladeboks Apollo, tilslutte den. Vi kan også tilslutte en elpatron, eller vores partners løsning her, Sunmate dataloggeren her. Så der er lidt crowded op i den, men vi arbejder på en løsning, hvor at for eksempel de kunder, der gerne vil have Sunmate og Apollo ladeboksen, de kan tilslutte det på samme tid. Det bliver sådan, at Sunmate skal sættes i monitorporten, og ladeboksen vil højst sandsynligt blive styret over et API af Sunmate. Men det er ikke en løsning, der er klar endnu. Den kommer her i andet kvartal. Selve smart meter tilsluttes på meterklemmen, kan man sige heroppe. CT-klemmerne kan man tilslutte hernede i bunden hernede. Og så har vi den sidste klemmerække heroppe A, hvor vi har mulighed for at tilslutte en varmepumpe eller en dieselgenerator. Hvis vi hopper over på lidt nogle af de her typiske fejl, vi hører lidt omkring, inden jeg hopper i teknikken helt, så vil jeg lige slå et slag på det her. Det er nogle af de 4 ting, vi faktisk ser ske ude ved slutkunderne derude, vi gerne lige vil prøve at gøre opmærksom på. Vi anbefaler altid at bruge det her smart meter, som ligger i kassen frem for CT-klemmerne. CT-klemmerne er også ved at blive udfaset, så man kan sige, hvis det er nogle kunder, de gerne vil bruge CT-klemmerne, så kan man stadigvæk godt bestille dem. Men smart meteret vil være den, der kommer til at ligge i kassen, simpelthen fordi, at der er så meget miljøspild i forhold til, at næsten, jeg tror det er 95% bruger smart meter, så CT-klemmerne bliver faktisk bare smidt ud hver gang, så det er lidt et ressourcespild. Og så ser vi også bare, at der er flere fejlmonteringer ved CT-klemmerne.
Og det er primært fordi, at når vi har, hvis vi ser eksemplet herover, hvor vi har de 3 faser ind på inverterens AC-indgang, så der, hvor CT-klemmerne de skal måle på, jamen CT-klemme 1 skal også måle på den fase, som går ind på L1 herovre. Så det vil sige, at den her skulle have været over på den blå, og hvis man får byttet rundt på nogle af de her, både nede på ledningerne, men også her på selve klemmerækken her, så får man forkert data i vores app, og så vil inverteren ikke kunne aflæse det korrekt, og så begynder den heller ikke at op- og aflade batteriet korrekt. Så der er lidt mange faldgrupper ved løsningen af CT-klemmer. Selve placeringen af smartmeteret, der har jeg også set lidt forskellige steder, hvor man har installeret den. Nogle de har faktisk installeret den lige her foran indgangen til AC på inverteren, så der måler man egentlig kun på inverterens forbrug, så det skal man også lige være opmærksom på. Smartmeteret har vi også set, det kan være monteret på hovedet, og det har jeg forsøgt at ligesom vise herover. Og det jeg mener med det, det er, at på Shint smartmeteret, der skal indgangsklemmerne på smartmeteret være i bunden og udgang i toppen. Og på Eastron, der er det i toppen, der er indgang, og i bunden, der er udgang. Så den kan også lige være lidt forvirret. Og den sidste ting, som vi oplever tit, det er så selvfølgelig mere slutkunderne, der ringer med den. Men der ringer de ofte faktisk ind med problemer på Wi-Fi'en her. Og hvis man kigger ind i vores app, jamen hvis man så går ind på selve anlægget, trykker på enhedsoplysning og kigger på de forskellige tabs heroppe, kan man kalde dem, så hvis man klikker på dongle, så kan man faktisk se signalstyrken herinde. Og hvis vi ligger her med de her minus 70 til minus 80 i signalstyrke, så er det ikke sådan super godt. Så der vil kunden højst sandsynligt opleve udfordringer med, at internet det falder af donglen her, og så står de med et anlæg, hvor de ikke kan se, hvad det producerer. Og det giver selvfølgelig unødvendige opkald til både jer, men også os, hvis man før det havde informeret omkring sagt, dit internet tyder ikke på, at det er så godt lige her. Du bør måske få en extender på, eller få trukket et kabel, eller noget i den stil. Så kan kunderne ligesom opleve lidt bedre serviceniveau og oplysningsniveau. Hvis vi så hopper over på den nyeste funktion, vi har fået til vores T2 til 3, så er det simpelthen, at vi nu kan komme til at sætte et anlæg sammen med en tredjepartsinverter. Så det vil sige, kunder, som måske har et anlæg fra Growatt eller Huawei eller noget i den stil, jamen de kan så også godt få lov til at måle på det i Solplanet-appen. Det vil sige, vi tilslutter et ekstra smart meter til vores TH, eller til 2-3 inverter, Og det her smart meter her, det vil vi så have til at måle herover på hvad kan man sige, produktionssiden af den her inverter her. Det her tal, som den inverter den producerer, jamen det vil så blive lagt sammen herovre i vores app, og så vil solcellerne simpelthen vise herover en højere produktion, kan man sige. Og den del, som tredjepartsinverteren her vil producere, jamen det ryger selvfølgelig også med over på batteriet over på vores anlæg herovre. Selve opsætningen af alt det her, både med indstillinger på forbindelser, kablede forbindelser og hvordan opsætning skal gøres på smart meter og app og alt det her, der har vi klargjort en guide til det her. Så det er en, I bare kan ringe ind, og så kan I få den her guide her, hvordan det hele gøres, hvis det er noget, I allerede nu tænker, det skal vi ud og have monteret noget af. Oven i det her, så kan man selvfølgelig også for eksempel tage en mindre husstandsvindmølle, eller hvad man nu har, der også kan producere strøm. Man skal selvfølgelig lige gøre opmærksom på, at den her, hvis man tager en vindmølle, så kan man også godt have til at stå, at solcellerne de produceres noget midt om natten. Det kan kunderne måske godt forstå, men det er i hvert fald lige værd at tage med. Når det er, at man skal lave sådan en parallel installation, jamen så har vi et par små ting, som man lige skal huske. Og det er, at en af inverterne bliver master inverter. Det er den, som får monteret smart meter. Resten, de skal ellers bare køre med en RS485 bus. Og så følger de ligesom masteren og gør, hvad den siger. Det, der også vi oplever en gang imellem, det er, at man får sat dongles i alle slaveinverterne også, og de skal faktisk pilles ud, fordi ellers så kommer de ind og laver lidt rod på den her buslinje her. Så det er kun masteren, der må have donglen i.
I forhold til vores backup, det er en meget omtalt løsning lige i tiden, som rigtig, rigtig mange kunder gerne vil have. Og der har vi jo på alle vores trefase hybridprodukter, der har vi backup-løsning klar til den. Selve backup-udgangen, som man kan se her, det er en, der altid er aktiv, og det vil sige, alt det, du tilslutter dig på under normal drift, det vil også køre hele tiden, og det vil bare køre igennem inverteren, kan man sige. Hvis nu strømmen den så går, jamen så vil inverteren opdage det her, og så vil den registrere, og så simpelthen lukke ned for den her grid-indgang. Og det gør jo så også, at inverteren automatisk hopper over i det her off-grid-tilstand, så den tager og kører det, der fortsætter med at køre det, der sidder på backup her. Og der findes et utal af monteringsmetoder her, hvad man har lyst til, og hvad kunderne har lyst til. Men det eneste, vi bare siger, vi er, husk nu, at der skal en RCD og en sikring på den her udgang her. I forhold til startlogikken her, så har vi forsøgt lige at vise det hernede, fordi der er nogle gange nogen, der spørger, jamen hvad så, kan vi bare køre backup rent på solceller? Og det kan vi altså ikke. Og det er simpelthen fordi, at solcellerne er ikke stabile nok til at kun kan holde en frekvens på 50 Hz på den her udgang her. Fordi hvis nu der kommer en sky forbi eller noget i den stil, så kan den simpelthen ikke holde de 50 Hz. Så der skal være batteri til stede, eller elnettet skal være til stede, for at det her, der sidder på backupen, kører. Vi har her hos SolPlanet forsøgt at lave sådan en foreslået vejledning til, hvad vi synes, der giver mening til sådan en backup-løsning her. Og der er der mange, som gerne vil have, i hvert fald privatkunderne vil gerne have, at hele huset er på backup. Og der sidder jeg som elektriker og tænker lidt, det synes jeg jo ikke er den helt korrekte vejledning til en slutkunde, hvis jeg sidder og snakker med sådan en, og jeg skal ud og lave noget elarbejde der. Fordi typisk så vil en slutkunde ikke have styr på belastningerne, altså risiko for overbelastning, og de forskellige brugsgenstande, som måske heller ikke er egnet til sådan en EPS-forsyning her, for eksempel en føntør. Så der er flere ting, som spiller lidt ind i, hvor man tænker, det er måske ikke for at hjælpe, hvad kan man sige, her fru Jensen videre, så er det en delvis eltavle, vi synes, der giver mest mening for, at du vejleder korrekt. Vi har prøvet at lave en lille principtegning herovre, hvor vi har udvalgt et par lysgrupper. Det kan selvfølgelig også være en trefasegruppe, alt efter hvad kunden har ønsker. Men i hvert fald bare holde det til et par grupper vil være det, jeg vil sige. For eksempel til lyset i huset, fryseren, køleskabet osv. Så har man ligesom det kørende. Vi anbefaler også en omskifter. Man behøver det ikke. Man kan sagtens køre uden. Men en omskifter vil være en smart ting, fordi i tilfælde af inverter-opdatering, nogle gange ringer en slutkunde selv ind til os, beder om en opdatering af selve inverteren. Under sådan en opdatering, så gør den faktisk det samme, som en PC ville gøre, og den genstarter også, når den er færdig med at opdatere, og så ryger faktisk det, der sidder på backup-udgangen herovre. Og hvis nu også for eksempel det værst tænkelige skulle ske, at inverteren den bliver defekt for eksempel, jamen så vil der jo så heller ikke være strøm på den her del herover, hvor man har monteret backupen på. Så sådan en omskifter synes vi, at der giver god mening til herre fru Jensen. Så kan man i hvert fald instruere dem i at så sige, hvis strømmen den går, jamen så skal I bare lige gå over og dreje den over på 2, og så køre installationen ellers videre på det, der sidder herovre. Hvis nu strømmen den går, jamen selve inverteren har en skiftetid på 20 millisekunder, og kunden vil nok højst sandsynligt ikke opdage, at der er sket noget her. Selvfølgelig, hvis det er, at man har omskifteren på, jo, så vil de opleve det, men hvis man sprang over, så vil man kan sige, så vil de ikke opleve det her. Selve det, der sidder her på backupen, det bliver selvfølgelig holdt tændt ved hjælp af både batteri og solceller. Og når selve sådan en strømsvigt her, den sker, jamen, så cutter, hvad kan man sige, inverteren sådan set forbindelsen op til smart meter og læser egentlig kun på inverterens backup-udgang her. Der er nogle indbyggede strømtrafoer ind i den.
Og omskifterfunktionen her, den kan jo selvfølgelig fås både som manuel, men også som automatisk. Og automatisk er jo selvfølgelig lidt dyrere. I forhold til dimensionering af den her backup her, så har jeg lige highlightet på vores datablad her, på hvilke værdier, som vi kan køre med backup her. Og hvis vi bare tager et eksempel her med 12 kW hybrideren herovre, jamen, så har vi mulighed for at belaste inverteren her med 4.000 watt per fase. Så det er alligevel også en del på den her backup her. Og på TH-serien, jamen der har vi mulighed for at køre lidt højere op, og der kan vi sågar faktisk overbelaste backuppen med 10% her. Og på, for eksempel på 30 kW kan vi tage 11 kW ud per fase her. Så har vi også forsøgt at lave sådan en lille FAQ her i forhold til et par spørgsmål. Vi kan overbelaste inverteren i noget tid, og vi kan overbelaste den 1,1 gang, 1,3, 1,5 i henholdsvis 150, 60 og 10 sekunder. Så det vil sige, at vi kan godt lave en lille startstrøm på selve inverteren også. Det er muligt. Men hvis vi holder den her forbrug her i for lang tid, så vil inverteren simpelthen sige overload og dermed også genstart. Hvis nu inverteren den genstarter, hvis man ikke får slukket for noget forbrug, der sidder på backuppen her, så vil den genstarte igen og igen, og det vil den så gøre op til 5 gange. Hvis man så ikke sørger for at få slukket noget, så vil den så slukke ned i en halv time, og så vil den genstarte igen. Hvis man selvfølgelig selv får gå ud og få slukket noget af det her, så er det selvfølgelig også muligt at tænde op igen. Hvis nu strømmen den går, og vi ikke har noget internet, jamen så er det selvfølgelig muligt at kigge på LED-dioderne, der sidder på vores produkter, både på batteri og på inverter. Men ellers så har man jo så typisk sit 4G-netværk på telefonen endnu, og så kan man så hoppe ind på appen og kigge ved hjælp af den her punkt-til-punkt-forbindelse her, og så se, hvad status det er, hvis man gerne vil have de helt præcise tal. Hvis nu man har oplevet det her strømsvigt her, for eksempel her klokken 3 eftermiddag, så slukker strømmen lige om lidt. Så vil vi jo så køre videre på backuppen og bruge batteriet her. I løbet af natten og aften, så vil batteriet jo så aflade. Og om morgenen, så vil vi jo så gerne kunne tænde op for inverteren igen. Men hvis vi ikke har nok kapacitet på batteriet til at hjælpe den her start her, så vil vi simpelthen ikke starte op. Og de her 20%, som jeg har skrevet, som er minimum, det er jo så baseret ud på, at man har cirka et sted mellem 7,5 og 10 kW batteri, kilowattimes batteri. Hvis nu man for eksempel har et 20 kWh batteri, jamen, så er det ikke nødvendigt at sætte den her til 20% i appen, så kan man måske sætte den ned til 15% i appen, så vi har nok kapacitet til at hjælpe med en start her. Hvis vi prøver at hoppe over i en dieselgenerator, det taler så lidt mere ind i dem her, som selvfølgelig gerne vil have backup-løsning, men samtidig vil være ekstra sikker. Og det er simpelthen, hvis man har et større forbrug, man gerne vil køre på den her backup, så har man simpelthen mulighed for at tilslutte den her dieselgenerator som en ekstra hjælp i tilfælde af det her strømnedbrud her. Jeg har listet et par krav op her, blandt andet så skal det være en trefase generator. Og selve størrelsen på generatoren, det kan man altid tage som en regel, der hedder, at effekten på sine inverter, den kan man gange med 1,5, og det er så den størrelse, man må tilslutte. Vi kræver, at det er en automatisk start, der er på selve generatoren her, og så skal den have en spændingsregulator for at kunne overholde de her parametre, som der står længere nede. Og så har vi gode erfaringer med det mærke, som hedder Fogo. Det er i hvert fald lidt, vi kan anbefale, der kører godt med vores inverter. Selve forbindelsen af generatoren, jamen det sker på den port, vi har her, som jeg også viste tidligere, generatorindgangsporten her. Og så har vi jo så et signal over til selve generatoren, og det tilslutter vi så på porten heroppe, klemrække A. Når vi så skal have tilsluttet det her, så skal vi selvfølgelig også lige lave nogle opsætning i det her i vores app. Når man går ind på selve inverteren, nu har jeg ikke taget alle menupunkterne med, men man skal selvfølgelig ind på indstillingerne af selve inverteren. Og der skal vi ind i de her 2 punkter, der hedder digital udgang, og så den, der hedder dieselgeneratorindstillinger. På digital udgangssiden her, der skal vi så lige ned og have valgt, at vi brugt digital output 1,
og der har vi sat dieselgenerator på. Undskyld. Så skal vi så bagefter, når vi har trykket igennem her, så skal vi så ind i dieselgeneratorindstillinger, og der siger vi så, at vi har aktiveret en generator, altså vi har tilsluttet. Så går vi ind i selve indstillingen af generatorens tilstand, og der er det så muligt at kigge på selve, overview her, se hvad forbindelserne de er og så videre. Så skal vi lige have indtastet nogle forskellige ting, og det er blandt andet den her indgangseffekt for generatoren her, hvad vi maksimalt må køre ind med. Så kan man ligesom begrænse det der. Og så har vi selve driftstiden her, når det så er, at inverteren har sagt, at nu må gerne tænde. Så kan vi så indstille den her, og der siger vi så, at det er minimum en halv time, den starter, og man kan sætte den helt op mod 24 timer. Selve forsinkelsestiden her, for den her nedlukning af generatoren, jamen den kan man stille mellem 0 og 60 minutter. Hvis man så tillader den her batteristrømforsyning her, det vil jeg klart anbefale, hvis man gerne vil bruge det her, så tillader man simpelthen, at generatoren godt må oplade batteriet, og der kan man indstille en maksimal effekt her. Og så den her stigende værdisammenligning med minimumsværdien af batteriafladning, den er lidt kringlet og kræver lidt en forklaring her. Men hvis man for eksempel har sat sit batteri og sat den her SOC til 20% tidligere, for eksempel ligesom det, jeg skrev i den her FAQ, jamen hvis man så sætter den værdi her i generatoren her, hvis man sætter den på 10%, så tænder generatoren altså automatisk, når at batteriets afladningsprocent kommer ned på 30. Og det er selvfølgelig værd at bemærke, at det her, det gør den ikke, hvis nu at elnettet det er tilsluttet til inverteren. Så det er kun ved backup-tilstand. Og hernede så indstiller vi selvfølgelig, hvornår generatoren den skal stoppe. Så det vil sige, hvis vi sætter den til 100, jamen når den så rammer 100%, så vil den jo selvfølgelig lige kigge på forsinkelsestiden her og se, om vi skal køre lidt endnu og hjælpe med at dække det, der sidder på af forbrug, der sidder på backupen, og ellers så slukker den jo så for generatoren. Hvis vi kigger på SG Ready varmepumpetilslutning, så har vi også mulighed for det. De største fabrikater af varmepumperne her, de har jo den her SG Ready-funktion. Og typisk så er det noget, der er integreret i varmepumpen, og ellers så er det et lille tilkøbsmodul, man skal have der til. Selve SG Ready-funktionen har nogle forskellige modes, og der har man selvfølgelig noget, der hedder tvunget start, tvunget stop, og så er der også en, der hedder tilskyndet drift, og det er den, vi bruger her. Og det er simpelthen fordi, at som man kan se her, det er, at varmepumpen den har altid kontrollen. Og når vi så bruger den her tilskyndede drift, så vil vi sende et signal til den her varmepumpe, at den skal starte nu, eller i hvert fald den er et godt tidspunkt at starte på, og så er det selve varmepumpen, som tager styringen og så siger, det er faktisk en god idé, jeg begynder at varme vandet op i min varmevandsbeholder. Og det er jo typisk, fordi den har et eller andet setpoint inden for temperaturen på den her tank her. Den skal være inden for, lad os sige, 40-70 grader. Og hvis vandet det kun er 50 grader lige nu, så varmer vi jo vandet lidt herop. Og det er selvfølgelig også muligt på luftsiden. Og det er simpelthen bare tilsluttet på terminal 1 heroppe, altså sådan knap eller terminal. Undskyld. Hvor vi så bruger samme port som DG'en. Det er helt forfærdeligt det her. Beklager. Og så skal vi så bruge et 230 volts potentialfri relæ. Når vi har lavet tilslutningen her, så skal vi selvfølgelig også gøre noget over i vores app. I samme menupunkt skal vi ind i her i funktionssættestillinger ind på selve inverteren. Vi skal igen bruge digital udgang, og vi skal også bruge igen varmepumpen hernede. Hvis vi tager digital udgang først, så er det faktisk sådan, at når vi bruger til SG Ready-funktionen, så skal vi faktisk vælge SG Ready varmepumpe på begge to, på både digital udgang 1 og 2. Det er et krav. Når vi så går over i selve indstillingen af varmepumpen her, så har vi faktisk to muligheder. Vi kan vælge at bede vores inverter om at sende startsignal til varmepumpen, enten ved en samlet solcelleproduktion, altså når inverteren rammer, lad os sige, 10 kW produktion, så vil jeg gerne have, at varmepumpen tænder.
Vi kan også sætte den til, at det er baseret på eksport til elnettet. Så hvis nu vi eksporterer 3 kW til elnettet, jamen så beder den så varmepumpen om at tænde. Hvis man for eksempel sætter den til en samlet solcelleproduktion, jamen så sætter man simpelthen varmepumpens nominelle effekt her, og så kan man ellers lade alle de andre indstillinger være på standard. Fordi standardtiden her, man sætter den her på 2 minutter, det er simpelthen tid, man siger, der skal i hvert fald være den her produktion i 2 minutter, før jeg beder den om at tænde. Og så har vi den her holdetid her på 10 minutter, så det vil sige, når vores inverter siger, nu skal du tænde, så beder vi den om at så sige, du skal holde den i hvert fald kørende i 10 minutter, fordi så vi ikke står og tænder og slukker for varmepumpen hele tiden. Når man har lavet opsætningen og kablingen, jamen så kan man også lige lave sådan en test hernede, hvor man kan trykke på den her, så ser man, hvis man trykker på knappen her, og det hele det er opsat korrekt og fysisk kablet korrekt, jamen så vil varmepumpen så lave en starttest derovre. Ja. Vi hopper over til Grid Plus, som er vores netbalanceringsløsning sammen med Sunmate. Og det er jo selvfølgelig en løsning, som giver både værdi til slutkunden og til installatøren. Selve slutkunden får jo blandt andet netbalancering og intelligens oven i hatten på samme tid. Så det vil sige, fra netbalanceringsdelen, jamen der får de jo selvfølgelig en passiv indtægt i forhold til at stille sit batteri til rådighed for Energinet. Når det bliver kombineret med intelligensen, jamen så får de jo alt i alt nogle lavere elomkostninger, som gør, at både balanceringsdelen, men også intelligensen styrer batteriet, hvornår den skal lade op og aflade. Og det giver jo selvfølgelig en hurtigere tilbagebetalingstid på kundernes anlæg. Som elinstallatør, så får man også en lille bid af kagen her. Selve Sunmate, de har lavet en lille trappemodel til jer som elinstallatør, hvor I også får en lille bid af kagen. Ved første trappetrin, der får I 5% af den her indtægt her fra netbalanceringsdelen, for ligesom også at give noget til jer, så I også får lidt værdi ud af det her. Og maksimalt kan man sige, altså den her trappemodel, den slutter så ved 15%. Og jeg glemte lige at nævne herovre, at selve slutkunden her får 70%. I kunderelationerne her, jamen det man kan sige, at hvis I allerede har sat en masse solplanetanlæg op, så har I selvfølgelig mulighed for at ringe til jeres slutkunder og fortælle om den nye løsning her, som kan gøre, at de kan få yderligere ud af deres solcelleanlæg. Og det smarte ved Sunmate, det er også, at de faktisk også laver sådan en optimeringsberegning her på, om for eksempel giver det mening for slutkunden at købe et ekstra, lad os sige 2,5 kW modul batteri, fordi så vil de få mere ud af netbalanceringsdelen, eller de vil få mere ud af intelligensen. Så det er også en beregning, de kører med i her, og det gør jo så, at I kan lave et mere salg ud med de her kunder her, så man kan så få installeret batteri ekstra. I forhold til dansk support, så tager Solplanet sig af både de problemer, der måtte opstå med Sunmate dataloggeren, og selvfølgelig også inverteren. Så der er ikke noget pingpong mellem, man skal ringe frem og tilbage mellem 2 telefonnumre her. Det er kompatibelt med alle vores hybridinvertere. Integrationen her, den kører på vores TH-serie. Claus, han har faktisk et personligt anlæg her, hvor Sunmate, de gør de sidste test her på, for det med. Og batterierne her kan alle vores batterier selvfølgelig bruges. Vi har egentlig ikke rigtig nogen krav for at være med næsten, skulle jeg lige til at sige. Det kræver selvfølgelig en inverter og et batteri, men ellers så har vi ikke krav om solceller, og vi har heller ikke noget mindste krav for batteristørrelsen. Så alle kan ligesom være med på det her. Selve intelligensen hos Sunmate, den laver de en beregning, og en personlig beregning sådan set. De kigger på værdata for din adresse. Så kigger de på forbrugsdata, og der kigger de faktisk også på eloverblik, og det kræver selvfølgelig, at man som slutkunde giver adgang til, at Sunmate må kigge på eloverblik. Det er lige gennem MitID, og sådan noget, man skal gøre ind på deres hjemmeside. Og så laver den jo så den her solprognose ved hjælp af både vejret selvfølgelig, forbrug og elpriserne.
og så bruger de jo så kun batteriet, når det giver økonomisk mening. Sunmate-delen her vil faktisk også gerne høre lidt omkring, hvad slutkunden har givet for selve batteriet, fordi så kan de også optimere yderligere på det her løsning her. Som der står herovre, så er det også muligt med en elbillader. Der har Sunmate lige nu integration med Easy-laderen, og lige om lidt så kommer Zaptex-lader og Apollo-laderen fra os af. Det kommer her i andet kvartal, hvor de også kan styre dem. Så masser af fleksible muligheder der. I forhold til netbalanceringsdelen, jamen der har Sunmate lavet det på den måde, at de ønsker, at det skal være super fleksibelt for slutkunderne. Så det vil sige, at det skal ikke være sådan, at der bliver noget låst. Anlægget, det skal være brugbart for slutkunden. Det skal ikke være sådan, at slutkunden har købt et anlæg, og så må de ikke bruge det i x timer og x måneder. Nej, der er det simpelthen, hvis nu kunden bruger sit batteri, jamen så bruger de stadigvæk deres batteri. Så er det ikke noget med, at det bliver blokeret til netbalancering. Og det kan Sunmate simpelthen gøre ved, at de tilmelder nogle store puljer af privat anlæg, og så tilmelder de puljen som en meget større end det, der egentlig er behov for, når de tilmelder de her anlæg her. Så det kan også godt være, at selvom man så står til rådighed for netbalancering, så er det ikke sikkert, at det er dit anlæg, der bliver aktiveret som det første, men måske så er det naboens eller genboens, der bliver aktiveret først, og så næste gang, der skal balanceres, så er det måske dit anlæg, der starter først. Så det er også det, der giver den her rådighedsbetaling her, de så kigger på, at det er hvad gennemsnit, man har haft over en time, man så får udbetalt. De har ikke nogen gebyr ved det her onboarding her. Det eneste, det kræver, det er at tilkøbe den her datalogger her. Yderst prisvenlige datalogger her koster ikke så meget. Jeg kender faktisk ikke engang prisen på det, men et par tusind, så vil jeg mene, så er man godt kørende. De kører de her PQ-test, og det er også kaldet en effekttest, hver måned, de skal gøre, og det er noget, som Energinet de kræver, for at kunne være sikker på, at de kan overholde de her tilmeldinger, som de har af alle de her anlæg, de puljer sammen. Når man kigger på, jamen, hvad kan man så få af udbetaling? Og det her, det er isoleret set kun på netbalanceringsdelen. Og vi har i samarbejde med Sunmate lavet en beregner og en FAQ, hvor slutkunderne også kan se en masse spørgsmål, og det kan I selvfølgelig også som installatør. Men det kan man se ind på vores hjemmeside, soplanet.dk/grid+. Og ja, som tidligere nævnt, 70% udbetaling til kunderne. Og så alt efter størrelse på inverter her, jamen så kan man jo se, hvis man går med den lidt ældre til 2-3 og G2-batteriet, jamen så får man lige knap 2.000 kroner udbetalt om året. Hvis man så går op i dem her, vores modeller med den høje C-rate, altså op- og afladningshastigheden, det er vores DG-model, der har det, og vores G2 Pro og G2E, jamen så kan man se, så går det lige pludselig noget stærkere med, hvad man kan få udbetalt. Så det vil sige, fremadrettet, så giver det faktisk mening at begynde at kigge på inverterstørrelse og batteristørrelse, hvis man skal være en del af det her netbalancering. I gamle dage sagde man jo lidt med, at hvis du havde et 8 kW anlæg, jamen, så var det måske et 6 kW inverter. Så det skal man begynde at tænke lidt anderledes her i forhold til det her. Selve monteringen af sådan en datalogger her, I ser et billede af den her, og det er et lille kasse, der kommer, hvor der er både en strømforsyning og kommunikationskabel med. Og der skal det grønne ende af kablet, det skal ind i selve loggeren, og så er den anden ende skal op i inverteren her, og der har vi lige markeret på de 2 printkort, hvor den skal sidde. Og så skal den så have en 230 volt stikkontakt, og der medfølger den her strømforsyning også. Hvis det er, at man skal lave længere kabler, for eksempel, selve kablet, der ligger med her, kommunikationskablet, det er kun 1 meter lang. Så sådan at de har også lavet vejledninger på deres hjemmeside omkring, hvordan man lige laver et længere kabel. Så har vi vores technical support. Jamen, vi gør i hvert fald meget ud af at sige, at vi yder i hvert fald, hvis ikke Danmarks bedste, så noget af Danmarks bedste support, i hvert fald som inverterproducent. Og der har vi et hovednummer, man kan ringe ind på, hvor man kan både snakke med mig omkring vores produkter. Hvis man trykker på etteren hernede, så kan man vælge at trykke 2 igen, og så ryger man over til mig. Så skal jeg gerne være behjælpelig ved at svare på spørgsmål i forhold til vores produkter, hvis der måtte være et eller andet sammensætning,
små dimensioneringer, eller et eller andet i den stil. Eller fordi, hvis man gerne vil have, at jeg kommer forbi, så gør jeg også gladeligt det. Vi kan sagtens lave nogle kurser, hvor man gerne lige vil høre lidt mere specifikke produkter, noget i den stil. Så giv mig endelig et kald, eller send mig en mail, så kigger vi på det. Og så har man selvfølgelig mulighed for at få fat i vores tekniske support, og der kan man ringe ind til os, og der sidder Christian, Mikkel, Mads, Stefan og Jens klar. Der sidder i snit i hvert fald 3 mand om dagen, og så besvarer på vores telefon. Hvis man trykker ind, og man siger, at man er installatør, så bliver man også prioriteret over slutkunden, fordi der har vi det sådan, slutkunden, ja, de kan godt lige vente med deres spørgsmål, fordi det er vigtigt, at elektrikeren han bliver færdig, når han står derude og er ved at montere. Og det bringer mig faktisk til vejs ende, hvor jeg vil begynde at kigge lidt på nogle spørgsmål. Så inden jeg lige får klikket på Q&A-knappen her, så må I rigtig gerne begynde at skrive lidt ned, hvis I har haft nogle spørgsmål undervejs. Og ellers, så synes jeg, at I skal tage og scanne den her QR-kode, som jeg har sat på hernede i højre hjørne. Der vil I kunne blive tilmeldt vores nyhedsbrev og få lidt flere informationer om for eksempel Grid Plus, når vi afholder kampagner, produktnyheder. For eksempel så er produktnyheder, så kommer vi faktisk snart med en lidt større model af vores T2-T3 på 15 kW. Og så får vi også snart vores lille kommunikationsboks, vi kalder for en AI-hub på markedet også. Så der er lidt nye produkter på vej, så tilmeld jer endelig, så I kan høre om det, når de kommer. Ser vi, om der er nogen her. Jamen, der er en, der skriver her, er det muligt at anvende CT-klemmer sammen med smartmeteret i eltavlen? Man kan sådan set godt bruge begge dele. I min optik vil det ikke give så stor mening, men man kan godt tilslutte begge dele. Jeg tror måske spørgsmålet, det er måske køre mere på, at man kan tilslutte CT-klemmerne på smartmeteret, men du kan i hvert fald ikke tage selve CT-klemmerne som medfølger, og så sætte direkte på smartmeteret. Der er ikke mulighed for det her, fordi selve smartmeteret er med. Det er et gennemstrøms smartmeter. Ja. Og så i forhold til noget backup-løsning her, der står noget her med, kræves separat jordelektrode, hvorledes er det løst? En afbryder i jordlederen, den er jeg faktisk ikke bekendt med, den regel, der lige skulle være kommet her. Så det er et, jeg desværre må være svar skyldig på. Men meget gerne send mig en mail på den her, så skal jeg gerne lige finde ud af det til jer. Og ellers så tror jeg, det ser ikke ud til, at der er dukket de flere store spørgsmål op. Det kan godt ske, at jeg har været for god til at forklare. Men ellers, ja, vend endelig tilbage til både Claus, jeg eller en af de andre fra vores team af i forhold til spørgsmål. Hvis der er behov for marketingsmateriale, jamen endelig tage fat i Mia. Ja, og tage fat i mig, hvis I gerne vil have nogle kurser, fordi jeg vil rigtig gerne ud og snakke lidt med jer og vise vores produkter og gennemgå teknikken med jer og vise jer lidt omkring det. Ja, så tror jeg, vi kommer igennem. Tak til Thomas. Skal vi lige lade det stå et øjeblik, hvis der er nogen, der lige sidder med fingeren på tastaturet og lige har et afsluttende spørgsmål. Vi håber, I har fået lidt ud af dagens gennemgang her. Vi er i hvert fald glade for, at I støtter op om os, og vi skal også nok, som Thomas siger, støtte op om jer, når I står ude i felten og laver installationer. Og det er jo vores motivation, at I nemt og hurtigt kan lave en SoPlanet-installation. Det synes vi, det er også vores berettigelse her i markedet. Vi håber også, I synes, at vores G2E-batteri er interessant, og det er kommercielt interessant, fordi det er noget billigere, og sammen med vores
partner, Sunmate og deres løsninger, synes vi selv, at vi har fundet en rigtig fin løsning, som gør, at det også skulle være økonomisk attraktivt for solplaneinstallatører at installere solplaneanlæg i fremtiden. Vi fornemmer i hvert fald en stor interesse ude i markedet i øjeblikket. Stor efterspørgsel på batterier, meget stor efterspørgsel på batterier, for at være helt ærlig. Så kom og være en del af den succeshistorie her, og vi håber, I vil række ud til vores danske distributører og spørge ind til Soplanet-produkterne. Ja, det lader ikke til, der er flere, der har nogle afsluttende spørgsmål, men så vil jeg bare sige tak fra Thomas og jeg, fordi I deltog her i dag, og god fornøjelse ude i felten med solplanteprodukter, og række ud til os, hvis I har behov for hjælp eller support. Vi er her for at hjælpe jer i dagligdagen her. Tak skal I have. Vi slutter her og ønsker alle en rigtig dejlig dag. Tak for det. Hej.